hedder Viggo. Hvad er det, du laver? Jeg spiller Goosebumps. Det er sådan et super fedt spil. Det er ligesom at være selv. Der er sket noget, okay? Jeg har fået besøg af en gus. Ud af vejret. Hvad der skete der? Jeg kan ikke tale som mig selv mere. En talende gås. Det er lang tid siden, jeg har mødt sådan en. With a well. Han har slået hovedet, så han kan tale. Det er noget møg, det her. Undskyld, hvad var det, den gås lige sagde? Men han kan ikke sige som en gås. Oh! Jeg skal op og have fat i min familie. Op på det store bjerg. Du plejer da altså ikke at være så god til højder. Det er mig, næste. Ah! Okay. En gås, der kan tale, men ikke flyve. Men det er din dreng. Ja, det er Viggo. Næsten, næsten, nej. Det ligner en jæren gås. Den hedder vist nok Nissemand. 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 Der står vi på vej mod nord. Ja, og hvad så? Vi har været på vej mod nord hele tiden. Ja, og hvad så? Du har ført os herop med vilje. Stik modsat den retning, jeg skal for at komme hjem. Ja, og hvad så? En gås. Ja, jagtbytte. Det her er ikke noget spil, Viggo. Det her er virkeligheden. Har I set den her dreng? Ja, det er jo... Gåsedreng. Hey, oh, silver. Jeg ved, hvor jeg skal hen. Og jeg skal ud og finde min stjerne bedste ven. Du kan møg mere, end du tror. Der står altså her, at det bliver snestorm. Hvor skulle den komme fra?